Palæstinenserne fra Blågårds Kirke er nu tilbage på Røde Kors flygtningecentre rundt omkring i landet. I formiddag forlod de kirken efter at have været der i 154 dage. Adskillige danske aktivister har hjulpet palæstinenserne, og kirken har dækket deres udgifter med indsamlede beløb fra en række organisationer. Og konflikten fik som sagt konsekvenser her i Danmark, for det var angiveligt et politisk motiv, der lå bag, da en mand med mellemøstlig baggrund skød 2 israelere ned i Rosengårdscentret i Odense. Dermed ser det ud til, at konflikten i Gaza er kommet til Danmark. Han er en af den første i Danmark, der har vist en rigtig stor, kæmpe. Jamen, I skulle se i går en stor fest, vi lavede på grund af det. Så. De ledende partifolk frygtede, at oplysninger om Asmar Abdul Hamids syn på terrorangrebet 11. september 2001 skulle komme frem i offentligheden, og dermed skade den partikamp og den valgkamp i partiet, som nu er i fuld gang. Det er enormt vigtigt, at man nogle gange sætter sig ned og får en kop dialogkaffe. Vi møder Ahmed i Grimhøjmoskeen i Aarhus. Ifølge politiet har mindst 22 af de over 100 danskere, der er draget i krig i Syrien og Irak, haft deres gang i netop moskeen her. Subi Hassan er tidligere leder af ungdomsklubben U-Turn, hvor han blandt andet hjalp unge ud af bandemiljøer. Selvom en voldsdom fik ham fyret fra klubben, har han stadig kontakt til mange af de unge, som han nu opfordrer til at boykotte folketingsvalget. Ahmed, lad os starte med dig. Efter den her sag med Café Viking og afpresselsen, som du blandt andet var med til at stå for, så fik du en fængselsdom på 8 måneder. Da du kommer ud af fængslet, så vælger du så at gøre op med det miljø, som du befinder dig i, og faktisk forlade den bande, der hedder Brothers, som er centreret omkring Mjølnerparken på Nørrebro i København. Hvorfor gjorde du det? Og får en kop dialogkaffe. Haider Ansari var 17 år, da han stak en mand i næven. Ja, det er det. I dag har han udgivet sin egen digtsamling, og bliver af anmelder sammenlignet med Yahya Hassan. En fed bil, en stor guldkæde, og der er damer, der er penge og alt det der. Det er ulovligt gjort. Det er ulovligt gjort. Er Hamas en befrielsesorganisation? Eller er det en terror? Jeg vælger ikke at sige ja eller nej. Men lige pludselig, man vil ikke åbne den dør, der hedder at markere Ramadan. Historien handler om Basil Hassan, Danmarks farligste terrorist. Jeg er imod social kontrol. Social kontrol har intet med islam at gøre. Og får en kop dialogkaffe. Dialogkaffe. Enten med maskinpistoler eller maskingevær. I 2015 blev hovedstaden ramt af terror. Danmark er i aften blevet angrebet voldeligt. Nej til udrejsecenter, der minder om fængsler. Nej til islamofobi og nej til racisme. Men det har slet ikke noget med, at jeg ikke hviler i mig selv, eller jeg ikke tør stå frem. Altså, jeg står jo meget fremme lige nu. Hold nu kæft, altså. Okay.